Her er forbrugeren Christian. Han bruger hver dag meget tid på sociale medier og får tusindvis af kommercielle tilbud hver eneste dag. Han køber mest det samme som sine venner og elsker at dele med andre, hvad han selv køber. Robert har en forretning. Han bruger mange penge på at få kunder i butikken. Han annoncerer mest på traditionelle måder, selvom han godt ved, at forbrugere som Christian er mest på nettet. Men på nettet er det svært at få Christian og Christians venner ned i butikken. Hvis der var en smart løsning, vil han nok bruge den. Her er Christian igen. En ven har vist ham et tilbud fra Roberts butik. Christian kan lide Roberts tilbud og køber et værdibevis. Han indløser værdibeviset i Roberts butik og køber noget andet, nu han alligevel er der. Det kalder vi social buying. Robert er glad. Han fik Christian og Christians venner og deres venner ned i butikken. Han brugte HelloCalls social buying platform. Det var gratis at installere og nemt og billigt at bruge. Og så virkede det på alle platforme og kunne bruges af alle butikstyper. Sustainable social buying. Powered by HelloCalls.